Camilla, hun var næsten Sig det. Fuck you. Yes. Vi har lige været inde i Mathiaskirken nu, og Hej, mit navn er Flying Fish. jeg var over sammen med nogle andre fra min klasse og købte nogle billeder, og der kan I se dem. En pengehorn. Ja, det er den ikke. Ja, det var de 3 billeder, jeg har købt. Så ses. Så tilbage. Nu skal vi så ind i Fiskerbastionen, og her kan I så se Kang Staffan. Han står deroppe på sin hest. Nu går vi så på en eller anden bro. Hej. Hej. Hej, mit navn er Flying Jeg skal Fish. videre her. Her, Christian vil vist gerne sige noget. Mit navn det er Flying Fish. Ja, men så kører jeg videre med en ny video senere. Jeg kommer lige hurtigt tilbage igen. Jeg kommer lige hurtigt tilbage igen, fordi I kan se, at det og så kan I se, hvor det er. Håb på dig past. Det er kraftedeme stort, mand. Det kan jeg godt love jer for. Hvad fanden er det? Det er en fed, stor, fed marinationsbunke pis. Ej, det, jeg troede vist nok, det er en anden form for kirke. Men det kunne sagtens være marinade. Jeg ved det sgu ikke, men det er i hvert fald top marineret. Jeg kører videre senere. Hej alle sammen. Det her, det er The Flying Fish. Men i dag, der sender jeg altså skulle lige en lille rigtig lille bitte video fra hende heres kanal. Hende kender jeg vist godt. Ja, det ved vi alle sammen, ikke? Vi er i Budapest i denne her uge. Nu er vi i Buddha. Vi er i Buddha lige nu. Og der kan I se fucking Mathiaskirken. Mathiaskirken. Ja. Og vi har fået en lille bitte ice cream her. It's very tasty and very softy. If you know what I mean. Top marineret is. Det er rigtig god. Og vi kommer først hjem på fredag, så vi skal ikke være skole. Det er pisselækkert. Jeg vil bare lige lave en lille hilsen, ikke? Til Katrines kanal. Så jeg vil sige hej nu. Ja, hej. Hej, blog! Så er vi tilbage, og vi er herude på den helt sindssyge rette morsklasse. Jeg elsker bare is. Vi har lige fået is. Hej alle sammen. Lige nu er vi on the train station, ikke? Og vi skal til de termiske bad, ikke? Termiske bad. Jeg går videre nu. Men det er de termiske bade, vi skal til nu, ikke? Og sådan er det. Hej alle sammen, og vi er på vej til de termiske bade. Det der så lige skete var, at vi skulle så med en eller anden slags tog, og så mistede vi halvdelen af dem alle sammen. Hej Katrine. Og vi skal så af nu, fordi at vi mistede så halvdelen af alt det vi var. Og det var rigtig, rigtig flot. Ja, jeg sender lige en video, når vi kommer til det termiske bade. Hej alle sammen. Jeg når det ikke. Nu skal vi ud af toget, og vi har kørt 20 minutter nu for at komme til, hvad var det nu, det hed, de der flåde der? Termiske bade. Termiske bade. Så nu har vi kørt 20 minutter. Bye, mand. Nå, ja, så vi tager over til de termiske bade lige med. Odderlæ. Nå, nu skal vi så ind i endnu en fucking metro for at komme til det der fucking termiske bade. Men kommer der vist en her. Vi skal 4 stationer i dag, August. Hvad? Nej. Sammen, nu har vi så kørt i metro igen, som I kan se, og vi er lige kommet ud. Nu kører den igen.
Prøv at se her. Det her, det er en berømt station, fordi den har alle de der mønstre hele vejen rundt. Men nu skal vi endelig fucking i de termiske... Hvad? Nu skal vi endelig i de termiske bade, så... Hej alle sammen. Nu har vi været i de termiske bade, eller hvad fuck det nu hedder. Vi har faktisk lige lavet en video uden for bygningen, men glemte jeg. Frej, hvad skal vi lave i morgen? Ja, det er rigtigt. Skal vi spise mad? Det er også det, jeg sagde i morgen. Men nu så skal vi så hjem på hotellet, og så ud og finde en eller andet mad, vi kan spise. Så i morgen så skal vi så ud og sejle på Donau. Det hedder Donau, ikke? Donau på et eller andet skib eller sådan noget. Og så, der skal vi så også spise. Men nu vil jeg gå videre, og så ses vi senere. Alle sammen, nu er vi på stationen og har lige været i de her bade der, eller sådan noget mærkeligt noget. Nu skal vi så ud og finde noget mad, for vi skulle bare ikke på ikke på hotellet først. Men det passer mig egentlig fint nok. Det passer ikke mig, jeg vil gerne hjem have noget make-up på. Det var kommentarforslag. Men det er den der bums der. Okay. Men vi skal så ud og finde noget mad nu, så nu har vi fundet et sted, hvor vi skal spise, og jeg står ude for Burger King. Det er top marineret, det er kylling. Men ja, så jeg vil gå ind nu, og så tror jeg nok, så kører vi videre på hotellet snart. Så yes, vi ses. Hej alle sammen, nu har vi så været inde på Mac'en. Jeg vil godt nok have taget nogle billeder af det vi spiste, men det synes jeg ikke lige, jeg gad. Vil dig at købe sammen med Ansa, eller købe saft? Saft? Det kan vi da godt, tror jeg. Ja, vi skal så ind og købe saft nu. Jeg har stadig min cola, fordi jeg er fucking tørstig. Så vil vi tage over... Hvor var det en butik, vi skulle hen nu? Vi skal i Spar. Hvad skal vi i? Spar. Okay, vi skal i Spar nu. Det er rent spag. Og så efter vi har været der, så tager vi så til hotellet. Så ja, vi tager over nu. Vi tager fucking ikke i Spar alligevel. Marineret. Det var en joke. Gider sgu da ikke Spar. Gider sgu da ikke spare en skid, vel? Hvorfor? Det gør da ikke livet bedre, vel? Jeg sidder lige en... Sindssygt, altså. Lige nu så ligger jeg inde på Miss Værelse, det her. Laura og Christines fra min klasse. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. For bare jeg chiller lidt med Laura og snakker lidt med hende. Lød det forkert? Lød det forkert? Nej, godt nok. Vi snakker bare lidt og sådan hygger. Vi snakker! Og æder nogle chips. Et godt ram, Laura. Nå, men ja. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Og klokken er, jeg ved ikke, 10. Jeg tror nok, vi skulle have seng, men der var jeg ked af. Er det vand uden brus? Må jeg lige få noget? Nå. Vi har kun med brus. Jeg har betalt 2 gange. Nice. Den kan man se derovre. Det er Laura. Jeg skal lidt ned ad gangen og se, hvad om der sker. Crazy. Fuck, det er røvsygt det her. Jonathan, du sker jo ikke en fucking skid. Mads Jones. Kan tage en cigaret? Lad os cigaret. Slag en cigaret.
Flying fish. Ja. Og så John efter ham. Hvorfor er der noget flying fish? Fordi jeg har lyst. Andre gamer ny endnu. Og så ikke virker gået amok. Johnny, hvad går du amok over? Hvad er der sket i dag? Johnny, hvad er der nogen, der har taget dit internet? Johnny, forklar lige. Yes! Yes! Johnny, forklar lige, hvad der er sket for dem. Mit internet virker. Ja, hvad skete der før? Det virkede ikke. Var der nogen, der har taget internettet, eller hvad? Nej, det virkede mig ikke. Nå, hvor meget betaler du for det? 5.000. 5.000 hvad? For ikke. Forrygt? Jeg havde ikke været. Nej, forrygt. Ja, ungarske penge. Fuck det, man. Ja. Og Jonathan, han er fra Israel, og han elsker israelske nødder. Hvad, har du flere? Han har flere. En masse israelske nødder. Det er bare det bedste. Subscribe. Den, der laver nødderne, hvis jeg har en hjemmeside. Ikke? Det er topmarinerede nødder. Jonathan elsker at spise dem. Jeg har sgu ikke mere at sige, tror jeg nu. Ja. Ja. Ja, vi ses. Jeg har ikke mere at sige. Vi ses i morgen.